Jeg hedder Tina. Jeg hedder Line. Sammen har vi The A-Team, et holdtræningscenter på Hørhøjvej i Højbjerg. Hos os der har vi small group training, små hold, hvor alle kan føle sig set og hørt, og hvor vi som instruktør kan komme rundt og have hands-on på alle medlemmer. Vores vision er, at alle skal føle sig trygge og hjemme, når de træner hos os. Og vores mission det er, at vi sammen skal finde glæden ved at træne og motivere hinanden og skabe det bedste træningsunivers. Jeg træner hos The A-Team, fordi der er så mange muligheder for at gå på forskellige hold, og fordi man kan træne både morgen, om eftermiddagen og om aftenen. Ikke mindst fordi der er en utrolig god atmosfære og god stemning her. Dygtige instruktører. Jeg træner hos The A-Team, fordi jeg synes, at det er et fantastisk dejligt sted at komme. Jeg synes, her er en god stemning. Her er masser af søde mennesker, dygtige instruktører. Vi har det sjovt, og man hygger sig, og man går altid herfra med et smil på læben og i godt humør. Jeg træner hos The A-Team, fordi fra første dag, jeg kommer ind, fandt jeg hyggelige omgivelser, inspirerende instruktører, og ja, blev bare ganske givet taget godt imod, og har altid været glad for at komme til træning. Det plejer jeg ikke, og jeg synes, det er en fornøjelse, men det synes jeg her. Det, der betyder for mig at komme her ved The A-Team, det er professionelle træner og et godt miljø, nye bekendtskaber. Jeg træner ved A-Team, fordi det her, jeg kan gå til TRX. Jeg har trænet i andre træningscenter, hvor der ikke var TRX, og jeg vil med TRX. Jeg træner hos The A-Team, fordi det er et lille sted, hvor du har meget, meget dygtige instruktører, der kan komme rundt og hjælpe en med de rigtige stillinger, så man ikke får skader. Og så er det bare et enormt positivt sted, der giver energi at komme herfra. Så kom forbi The A-Team på Hørhøjvej i Højbjerg. Vi ses!